Og så vil vi komme ind på det der kriminelle lavalder igen. Altså, hvad synes I? Altså, synes I, man skulle sænke, eller synes I, man skulle forhøje den? Altså, og hvorfor synes I så det? Ja, men jeg synes det er virkelig svært. For jeg har det på nogle områder, der er jeg egentlig for, at den bliver sænket. Og på andre områder, så er jeg imod. Jeg tror faktisk i sidste ende, at jeg vil holde mig til, at den er fin, som den er. Jeg er enig med, at når man er 14, så ved man godt, når man laver noget kriminelt. Men et eller andet sted, så har jeg også sådan, at man er bare rigtig, rigtig ung til at blive anbragt. Og 15 år er man også ung. Og jeg synes faktisk, den grænse er fin. Det, der jo sker desværre, det er jo, at når de her unge mennesker, som laver noget rigtig grimt, det kommer jo til at stå på deres straffeattest. Og et eller andet sted, så kommer det til at forfølge dem. Og hvor de så synes, jamen okay, nu har jeg alligevel en plet på min straffeattest, og jeg har alligevel, jeg kan ikke få noget arbejde, nu kan jeg lige så godt lave noget mere. Altså de giver ligesom lidt op, fordi de føler sig låst fast i, at nu har de altså fået lavet noget dumt, hvor det står, og de kan ikke få arbejde, og så kan de ligesom ikke være en del af samfundet. Og det vil jo bare blive endnu værre, hvis det ligesom bliver rykket ned til man er 14. Mm. Så jeg holder fast ved, at vi skal holde den grænse, vi har som 15. Ja. Og det forfølger dem så resten af livet, så hvis det er lige der en fejl, så eller? I gør det jo ikke, men det forfølger dem i hvert fald 2 år, ikke? Hvor man kan sige, hvis man kun har fået en bøde for det, man har lavet, så står det i 2 år. Hvis man har fået en fængselsstraf, så vil det stå i 5 år på den, man skal have, når man skal ud og arbejde i Føtex eller Netto. Ikke? Ja. Og der kan man altså nå at lave rigtig meget andet, og det er svært at komme ud fra arbejde, hvis der står, at man har lavet butikstyveri eller noget, der er værre. Ikke? Specielt nu her, hvor vi har, kan man sige, arbejdsløse. Ikke? Altså, der er rigtig mange, der gerne vil have jobbet, så dem, der har plet på straffeattesten, de kommer jo allerbærest i køen. Ikke? Mm. Så jeg synes, man skal gøre meget andet, inden man gør det her som 14-årig. Man skal hjælpe de unge mennesker, hvor man kan se, her er en ung, som virkelig er på vej ud i noget møg, inden at de bliver sat i fængsel. Ikke? Det er også det kamp, vi prøver på. Det lykkes bare ikke altid. Skulle man måske snakke med at sætte i en institution? Ja, det er jo så også det, man gør med 15-årige. Altså 15-årige bliver jo ikke anbragt i decideret fængsel. 15-årige bliver anbragt på nogle specielle steder i Danmark, hvor der er fra 15 til 18-årige, 15 til 17-årige. Mm. Fordi man ikke vil sætte dem ud sammen med voksne hårde kriminelle. Synes I så også, at det kan være, at forældrene har et ansvar for deres børn? Altså det kan være, det har noget med forældrene at gøre, at de så børnene rydder sig ud i noget snart, eller? I den grad enig. Absolut er det forældreansvar, men til gengæld vil jeg også sige, der er bare nogle unge mennesker, som skal ud og prøve grænser, og lige meget hvor gode forældrene har været, så kan det altså ske, at man stadigvæk kommer til at rode ud i noget dumt. Hvis for eksempel man kommer til at gå med nogle kammerater og lave noget dumt, ikke? Mm. Men det er absolut forældrene, der har ansvar for at holde øje med deres børn og råde og vejlede dem til at få et godt liv. Mm. Men stadigvæk kan man måske sige, at hvis man går med nogle venner, der lige pludselig ryger has, så begynder man også at ryge has. Og der kan hurtigt også ske noget. Det skal ikke være sådan, at man giver forældrene skylden. Ja. Kan I følge mig? Altså man siger, at du har også været en dårlig forælder, fordi du har fået et barn, der har lavet noget kriminelt. Fordi sådan er det ikke altid. Men der er også nogle forældre, der ikke tager nok ansvar for deres børn. Det er vigtigt. Kunne det også være, at deres baggrund, altså også måske, hvor de kommer fra, kunne de også spille en rolle? Du mener, hvilke kulturelle baggrund de har? Ja. Eller også være miljø. Ja. Altså, det er i hvert fald den holdning, jeg har lidt, fordi at jeg synes, at Claus og mig, når vi møder de etniske unge, så har de en anden måde at opdrage på, end vi i hvert fald har som danske forældre. Hvor man måske får lidt lang snor, i hvert fald som dreng. Og det kommer så til at skade, når man bliver teenager, fordi så har man ikke fået at vide, hvad må man og hvad må man ikke. Og så når man bliver teenager, så er det vennerne, der er vigtigst, det ved I selv. Mm. Og så der skal forældrene ligesom have lavet deres arbejde. Der skal de have fået opdraget deres børn til, hvad der er godt og hvad der ikke er godt. Ikke? Så der er absolut også noget med noget kultur i, ikke? Altså, hvordan opdrager man, når man, kan man sige, har en mor og far, der er fra Pakistan? Hvordan opdrager man, når man har en mor og far, der er fra Tyrkiet? Eller hvordan opdrager man, når det er forældre fra Danmark? Ikke? Der er meget forskel for nogle familier. Ja, og så skal ressourcerne være hos forældre, hvad enten det er danske eller udenlandske. Og de udlændinge, der har ressourcerne, og dem er der jo heldigvis rigtig mange af os, der er jo overhovedet ikke nogen problemer. Men både fra den ene og fra den anden side, enten snakker med danskere eller udlændinge, så
så er ressourcen ikke. Har man nok i sig selv, eller kan man ikke engang få sit eget liv til at hænge sammen, eller er man inde i et misbrug, jamen så går det jo videre også, kan man sige. Så er der ikke den tilsyn med at få noget passet sin skolegang. Kommer man nu ordentligt til i seng. Hvis man har nok i sig selv, så kan det jo være svært også. Ikke? Så der er mange ting, der selvfølgelig spiller ind her. Så det har meget at gøre med, også hvad forældrenes holdning er til tingene. Ikke? At man ligesom får fortalt sine børn. Og det er jo ikke, hvad skal vi sige, garanti nok for, at man ikke går ud og ryger hash eller laver butikstyveri, at man har sammen, men i hvert fald, at man som forældre har en klar holdning til, hvad vil man være med til, og hvad vil man ikke være med til. Altså, hvor går min grænse? Ikke? Det skal man. Så der ligger et stort ansvar hos forældre. Og det er jo også derfor, at man har valgt at få børnene. Det er vel, så der følger altså en kæmpe stor opgave med. Ikke? Men det kan være svært for nogen at få overskud til at klare det der. Så det næste spørgsmål, det er så, hvor gamle er de normalt? Altså nu er det meget med den kriminelle lavalder, så er de meget unge, eller er de også, det er jo også senere hen, når de så er over den der kriminelle lavalder, altså hvem er det flest? Hvor gamle er de som mest, når de begår sådan nogle kriminaliteter? Sådan i gennemsnit her? Ja, vi er vel over, altså... Ja, det er over. Ja, det er vi, hvis vi snakker de unge mennesker, ikke? Men der er jo også en stor del, altså der er på den anden side af 20, kan man sige, som begår kriminalitet, grovere kriminalitet også, ikke? Som vi sagde før, ungdomskriminaliteten er faldet, men snakker vi ungdomskriminalitet, så ligger den nok imellem de der 15-18 år. Ikke?